Simon, lad os sætte os. Jo. Netbladhat. Nå, no, no, de er vanvittigt giftet. Og navn kan man godt spise det. Det er navn kulinarisk oplevelse. En fyrsvamp, den hedder fyrsvamp, for det er det gamle dag. I kender de der døde træer, så sætter der en anden gang sådan nogle store, rigtig hårde svampe deroppe. De, man kan selv spise dem. Det hedder fyrsvamp. Ja. Godt. Du er mega stor. Mega stor, okay. Vi prøver på at rive den. Nej, det kan man nemlig ikke. Og en fyrsvamp, den hedder fyrsvamp, fordi i stenalderen, der brugte man den til to ting. Det ene det var, når den var tør, så kunne man skære den i bitte, bitte små stykker. Og så kunne man bruge den, når man med en pind skulle lave ild. Så kunne man få ild i det der. Og så brugte man den til én ting mere, og det var, når stenalderfolkene, de skulle flytte bogplads fra den ene bogplads til den næste bogplads, så havde man en lille æske, som var lavet af birkebark. Og inde i det birkebark var der nogle friske blade. Og så lagde man sådan en fyrsvamp dernede og havde ild i den. Og så kunne den gløde i timevis. Og en gang imellem skulle man tage den ud af æsken og puste lidt på den. Men når man så kom til lejren om aftenen, så behøvede man ikke at lave ild med en pind igen. Så kunne man bare puste glødende, og så fik man ild. Nydeligt. Har I æsken fundet? Ja, nej, hvor er det nydeligt. En meget, meget smuk lille rød svamp. Og jeg kan sgu ikke huske, om det er en mælkehat, fordi der er nogle mælkehatte, de har rød kalot, og andre de har ikke. Det er ikke en, I skal spise. Nul spisning. Et fint eksemplar af brunstokket rørhat. Og der var en anden, der havde fundet en super fin en. Jeg kan ikke huske, hvem det var. Ja. Må jeg lige låne den? Hvem var det, der havde fundet en kæmpe stor flot, Karl Johan? Hold da op. Det er dagens høst. Og den fineste rørsvamp. Ja, som man kan spise. En støv, man kan spise. Prøv en gang at dufte den. Prøv at dufte den. Den dufter nemlig. Selvfølgelig, den dufter dejligt. Den dufter sådan helt svampeagtigt lækker. Hvad? Jeps, godt. Kom den derfra. Jeg ved ikke lige, hvor den kommer. Det her skov, de er ude, hvor det er sol og varme og lyng og så videre. Men det lød altså det ene, hvor vi lige har samlet svampe, mine damer og herrer og børn. En stor, fed hukvog. Hvornår går de ind? Ja, det gør de nu. Nej, det kunne godt se. Den er gået i sort, den der.